prøve. Må jeg stille et spørgsmål? Ja. Jeg kan godt tænke høre, hvor meget betyder skoleskibet for dig? Det tager vi lige om igen. Hvor meget betyder skoleskibet for dig? Jeg ved, du er protektor for det. Hvor meget betyder det her skib? Kommer jeg herover, så er det måske nemmere. Nej, men jeg siger ikke dig. Nej, undskyld. Hvor meget betyder skoleskibet for dem? Jeg synes, det er